Jeg vil i dette forsøg ved hjælp af en række forskellige stoffer og kemikalier undersøge de forskellige sammensætningers evne til at blive blandet eller opløst af hinanden. Derudover vil jeg finde ud af, om polariteten i de forskellige stoffer har en betydning for, om stofferne enten kan opløses i de givne kemikalier eller ej. Og så til teoridelen. I det her forsøg er det vigtigt at have styr på begreber som ionforbindelse, kovalent binding, elektronegativitet og polær og upolær. En ionforbindelse dannes, når et metal og et ikke-metal binder sig til hinanden, hvorimod en kovalent binding er, når to ikke-metaller binder sig til hinanden, og det er også det, man kalder for en elektronparbinding, da de deler to atomer, da elektronparret deler to atomer. Ionbindinger er en stærk binding, da den er positiv og negativ ion holder fast i hinanden. Det vil sige, at det kræver rigtig meget energi til at bryde den. Den kovalente binding er også meget stærk. Det vil sige, at det kræver rigtig meget energi til at nedbryde det her molekyle. Dog er bindingen mellem molekylerne svage, og derfor kræver det ikke særlig meget energi til at nedbryde dette. Molekylerne er inddelt i 3 tilstandsformer, henholdsvis fast, flydende og gas. Og det er ligesom det, der bestemmer, hvilken form molekylet har ved en given stuetemperatur, for eksempel. Og det er deres indbyrdes tiltrækning, der ligesom afgør de her molekylære kræfter. Og så til elektronegativitet. Elektronegativitet, det er et udtryk for atomernes evne til at tiltrække elektroner. Og jo højere elektronegativitet, det vil sige jo bedre til at hive de her fælles elektroner til sig. Og i øvrigt så er det mest elektronegative stof, det er ioritfluor. De forskellige grundstoffers elektronegativitetetsværdier, de kommer til udtryk i skemaet på side 68 i bogen Basisk Kemi C. Netop elektronegativiteten er afgørende for, om det er en kovalent binding, en polær kovalent binding eller en ionbinding, vi har med at gøre. Og for ligesom at finde frem til, hvilken binding man har mellem de to atomer, så skal man finde forskellen mellem de to atomers elektronegativitet. Dette betegnes som delta En, altså forskellen i elektronegativiteten, hvor der også er vist et eksempel her. Ja. Hvis vi så tager fat i skemaet yderst til højre, som er skemaet fra Basisk Kemi C-bogen, side 70, der fremgår det ligesom, hvilken binding man har fat i her. Her kan vi se, at hvis elektronegativiteten den er større end 0, men mindre end 1, så er stoffet en upolær kovalent binding. Polære og upolære stoffer. En binding kan enten være polær eller upolær. Ved en upolær binding er elektronfordelingen symmetrisk. Et upolært molekyle har en elektronegativitetforskel imellem 0 og 0,5. Hvis elektronegativitetsforskellen er lige med 0, er det en upolær ren kovalent binding, men hvis elektronegativitetsforskellen er mellem 0 og 0,5, er det en upolær kovalent binding. Stoffet heptan er et upolært molekyle, der har en elektronegativitetsforskel på 0,4, altså 2,5 minus 2,1 er lige med 0,4. Generelt kan vi sige, at molekyler er opbygget af carbon, og hydrogenatomer kaldes carbonhydrider, som er upolære stoffer. Et molekyle kaldes polært, hvis molekylet på grund af en forskudt elektronfordeling har en negativ og en positiv side. Et polært molekyle kaldes en elektrisk dipol på grund af de positive og de negative poler. Et molekyle er polært, hvis elektronegativitetsforskellen er mellem 0 og 2, og kaldes her en polær kovalent binding. Vand er meget polært, fordi at det har en elektronegativitetsforskel på delta En 1,4, altså 3,5 minus 2,1, som er lige med 1,4, og dermed en lille bindingsvinkel. Hvis et molekyle skal være polært, skal der altså sidde et eller flere atomer med en høj elektronegativitet i den ene ende af molekylet. Elektronerne vil derfor vandre hen mod disse atomer, og molekylet bliver derfor polært. Om et stof er polært eller upolært har betydning for, om det opløses eller ej, når man blander det med et andet stof. Og en lille tommelfingerregel, som er meget god at huske, er, stoffer som ligner hinanden kan opløses i hinanden. Polære stoffer kan opløses i polære opløsningsmidler, og upolære stoffer kan opløses i upolære opløsningsmidler. Og så til de hydrofile og hydrofobe grupper. De hydrofile og de hydrofobe grupper gør det lettere at bestemme, om molekyler kan opløses i vand eller ej.
Hydrofile grupper er vandelskende, mens hydrofobe grupper de er vandskyende. Hvis et molekyle har flere hydrofile grupper, er stoffet mere polært, men hvis et molekyle har flere hydrofobe grupper, er stoffet mere upolært. En anden tommelfingerregel, som også er god at huske, er, at 4 carbonatomer med hydrofobe grupper ophæver virkningen af en hydrofil gruppe. Og så til materialelisten. I dette forsøg der har jeg brugt følgende materialer: 18 små reagensglas, et stativ til at holde reagensglassene, de 3 opløsningsmidler, som er vand, ethanol og heptan, kemikalierne natriumklorid, kobbersulfat, diod, sukrose, frityrefedt, også kendt som olie, og pentan. Spatler til at røre de her opløsningsmidler med, til at røre stoffet rundt, og så engangspipetter. Jeg starter med at skrive formlerne op for henholdsvis vand, ethanol og heptan. Det er lidt vanskeligt at afgøre etanols polaritet, da det både består af upolære, altså C-H, som har en elektronegativitetsforskel på 0,4, og polære, som er H-0, og derfor en elektronegativitetsforskel på 1,1. Derfor opstår der en positiv og en negativ side i den ene ende af molekylet, der gør, at det er et svagt polært molekyle. Det vil sige, at den polære del opløser de polære stoffer, og den upolære del opløser de upolære stoffer. Derfor er etanol også et meget anvendeligt opløsningsmiddel. Inden man går i gang med et forsøg, der er det vigtigt at undersøge RAS-sætninger for de kemikalier, som man ligesom skal anvende i forsøget. For eksempel så er etanol og heptan meget brandbarlige, og det skal for eksempel også holdes utilgængeligt for børn, og det kan irritere hud. Og de her ting er altså vigtigt at kende dem, inden man går i gang med et forsøg. Jeg starter med at fylde 1 ml vand i 6 reagensglas, 1 ml etanol i 6 reagensglas og 1 ml heptan i 6 reagensglas. Derefter så tilfører sig 1 spatelspids natriumklorid i et reagensglas med vand og med etanol og et med heptan. Jeg rører så langsomt rundt med den her spatel, fordi det er vigtigt her at understrege, at man skal rengøre spatlen mellem de forskellige reagensglas, så man ikke får sammenblandet de her blandinger. Dette trin det sker mellem alle de forskellige 6 stoffer, hvor der enten tilsættes 1 spatelspids af stoffet eller 10 dråber, hvis stoffet nu er flydende. Jeg noterer ved hvert reagensglas, om stofferne blander sig med hinanden, om der er eventuelle farveskift. Og når forsøget er færdigt, så bortskaffer jeg de her stoffer i en dunk til organisk affald, og jeg rengør alle materialerne grundigt efter brug. Her ses et skema over måleresultaterne, og hvis vi for eksempel tager udgangspunkt i natriumklorid, så er den kemiske formel NaCl, og det blev opløst i vand, men det blev ikke opløst i hverken etanol eller heptan, og det er altså en ionforbinding. Og nu til efterbehandlingen. Jeg har valgt at tage udgangspunkt i 3 af stofferne, som er henholdsvis diod, sukrose og frityrefedt. Sukrose har den kemiske formel C12H22O11, og det er altså et polært molekyle. Sukrose og vand vil gerne opløses med hinanden, da de begge er hydrofile grupper, og dermed er de 2 polære molekyler. Selvom der er flest carbonatomer, er det ikke nok til at opløse molekylets hydrofile grupper, da der som tidligere forklaret skal være 4 carbonatomer per hydrofil gruppe, hvilket vil sige, at den her regel skal opfyldes, eller hvis den her regel skal opfyldes, så skulle der være 44 carbonatomer, da der er 11 hydrofile grupper. Da vand og sukrose blev blandet sammen, blev opløsningens konsistens en meget geléagtig masse, men der var altså ikke noget farveskift. Og så videre til sukrose og etanol. Sukrose er et polært molekyle, som altså indeholder flere hydrofile grupper. Etanol er upolært og indeholder hydrofobe grupper. Derfor vil de her 2 stoffer altså ikke opløses med hinanden, da der her er et overtal af carbonatomer med hydrofobe grupper, og derfor ophæves virkningen af hydrofile grupper, altså OH. Blandingen ændrede hverken farve eller konsistens. Når vi så kigger på sukrose og heptan, så ser vi igen, at sukrose er et polært molekyle, og altså indeholder flere hydrofile grupper. Heptan er upolært og indeholder hydrofobe grupper. Derfor vil de 2 ikke opløses med hinanden. Heptan består af 7 hydrofobe grupper, hvilket gør det helt uopløseligt i vand, fordi ved bare 4 carbonatomer med hydrofobe grupper ophæver det virkningen af en hydrofil gruppe. Og stregformlen for sukrose ses herud til højre. Diod har den kemiske formel I2 og et upolært molekyle. Når diod og vand blandes, så ser jeg, at de 2 stoffer ikke kan opløses i hinanden. Det er grundet, at diod er et upolært stof, mens vand er et polært stof.
Derfor kan de ikke opløses med hinanden, da polært og upolært ikke kan blandes. Diodkrystallerne danner bundfald i vandet, og farven den ændres altså ikke. Hvis vi så tager til forsøget med diod og etanol, så er diod upolært, altså en hydrofob gruppe, hvor etanol er svagt polært og altså indeholder hydrofile grupper. OH er en hydrofil gruppe, mens CH er en hydrofob gruppe. 4 carbonatomer med hydrofobe grupper ophæver virkningen af en hydrofil gruppe. Derfor kan vi altså se, at det bliver opfyldt, og der så af den grund vil molekylet så være hydrofilt. Men da etanolmolekylet har en ende, som er lidt upolær, hvilket gør, at den stadig har lidt kraft, og derfor kan man så opløse den i lidt diod. Derfor kan den opføre sig som både hydrofil og hydrofob, som er vigtigt at understrege. Opløsningen har fået en brun farve, som det ses her. Da både heptan og diod er upolære molekyler, betyder det, at stofferne kan blandes med hinanden. Dioden har afgivet en lille farve, som det også ses herud til højre. Og stregformlen for diod ses hernede, som er 2 i'er. Og så til frityrefedt. Frityrefedt det går også under navnet olie, som vi kender det under i daglig tale. Frityrefedt er et upolært molekyle. Og olie og vand kan simpelthen ikke blandes, da polære og upolære molekyler ikke kan opløses i hinanden. Olien ligger sig på vandets overflade, fordi at olien har en lavere densitet end vandet har, og derfor kan det ikke blandes. Etanol og olie kan ikke blandes af samme årsag, som det skyldes med vand og olie. Dog ligger olien så som bundfald i etanolen, modsat af hvad olien gjorde ved ovennævnte forsøg. Heptan og olie kan modsat de 2 andre forsøg godt blandes, da de begge er upolære molekyler, altså er olien fuldstændig opløst. Så til fejlkilderne. En fejlkilde ved dette forsøg kunne meget nemt være fejldosering, altså at man enten kommer for lidt eller for meget af kemikalierne i den givne opløsning. En anden fejlkilde kunne være, at man ikke har rengjort spatlen ordentligt efter brug, når man rørte rundt i de forskellige reagensglas. Det ville medføre, at man kom til at blande de forskellige opløsninger. Og så til konklusionen. Jeg kan ud fra dette forsøg konkludere, at stoftype og hvorvidt molekylet er en ionforbindelse eller et polært eller upolært molekyle, kan bestemmes ved hjælp af stoffets opløselighed, som fremkommer i dette forsøg. For at kunne bestemme ovenstående, der er det vigtigt at kunne beregne et stofs elektronegativitetsforskel, samt kunne redegøre for, hvad et polært og et upolært molekyle er. Derudover er det vigtigt at have kendskab til et polært og et upolært stof, da de ikke kan blandes med hinanden, men at det derimod kun er stoffer, som ligner hinanden, der kan blandes med hinanden.